Faren bestemt ikke drevet over. Der kommer igen der. Oj, en ny redning. Til at røve historier. If you had... Afslutning, jeg tror, det er Benson, der... Ja, stepper op, sparker fint, og den bliver reddet godt af Morten Bang. Everything you ever wanted. One moment. Glider forbi, og Jakobsens indlæg på Brokmassen. Opsamling. Kommer heller ikke. Ja, bold for Pøts. Christian Jakobsen. Hvor må vi lige skal følge den her? Det er en afslutning udefra! Det er en god redning! Yeah.
bolden ind foran, og der er flere Fredericia til, der tilbyder os. Lille, ja, det er udmærket. På vinderkurs. Lad os se, om det bliver tilfældet herfra. Vi går videre. Det er en skarp, der gør, at Fredericia trækker sted. Ja, det er en skarp, der gør, at Fredericia trækker sted. Det er en skarp, der gør, at Fredericia trækker sted.